Hej, det er Michael. Det er lidt længe siden, jeg har filmet, for jeg kunne sgu ikke få lov til det, fordi de gamle er hjemme der hele tiden. Så der må findes på noget for at få dem ud af huset, så nu er jeg gået ned i værkstedet i stedet for. Nå, vi skal snakke lidt om sandhedsområdet i loven om tiltrækning. For det ene ting er jo, at man kan sige en helvedes masse om den. Anden ting er jo, om det passer rent faktisk, det lort der. Altså, om lortet virker rent faktisk. Og så det skal jeg vise. Inden vi kigger på stødhæveren igen, som jo er en del af det her projekt, så skal vi lige kigge på noget baggrundshistorik. Der er selvfølgelig den her tiltrækningskasse, og der er jo selvfølgelig alle de nye ting, jeg har tilføjet nu. Som en slags bekræftelse for tingene. Rent faktisk er der også en masse gamle bekræftelser. Og det her må man da sige er en af dem. Ja, og sådan der. Og den her. Det er jo ikke sådan en rigtig tiltræknings. Det er bare noget opløs, noget lim, der får det hele til at smøre meget bedre. Eller smøremiddel, der får det til at smøre meget bedre. Så er der klorhedsventilen. Det er sådan en ny tegning, den her, kan man se. Det her, det er en gammel en. Men jeg har fået begge bøsninger. Bøsningsisolator, så den er også gyldig. Jeg har faktisk ret mange bøsninger liggende. Jeg tror, jeg har. Altså dem, der er løst, der er tre. Der er fem løse bøsninger, rent faktisk. Og så er der den falske hornindføring. De tre løse. De tre løse hornindføringer. Nu skal den hue i kraftedeme med holde op. De tre løse horn sidder på en hornindføringsdås, men den er hjemmelavet, så man kan ikke rigtig sige, at de sidder fast. Den her dås, den har jeg også fået masser af gange, og gratis strøm har jeg også. Det her, det er jo fra erhvervsskolen, når vi har sættet, der har haft timer. Jeg tror faktisk, det her, det er fra dengang. Elforbundet kom ind og snakkede om alt muligt, som var forsvinden. Det gad vi jo ikke høre på, fordi vi var jo lærlingen. Så sad vi lige og tegnede det her. Jeg kan ikke huske, det var nok, fordi han snakkede så meget om voksenlærlingen, at mine ører faldt af jo. Den her, den er også sjov. Det er også fra 2016, den kender vi. Den er fra 2017. Fordi den blev samlet op ude på en gård og knækket af, og så blev den lagt med et telefonkabel. Meget, meget, meget specielt. Men allerede der begynder jeg at lave krystalsymbolik. Også en ny tegning med en klorhedsventil. Altid tage med et gram salt, hvad der er nyt og hvad der er gammelt. Den her er gammel, det kan jeg se. Saunders-ventil. Også en Saunders. Sølvrør. Det har noget med noget bryggeri, hvad jeg kan gøre. Og også noget i dag, det er også gammelt. Nu samler jeg lige alle dem her. De gamle tiltrækningssymboler, der handler om den der mærkelige hornindføring, jeg ikke vidste, hvor fandtes. Fordi samtidig, når jeg arbejder med loven om tiltrækning, så tegner jeg også ting, jeg har fået for at bekræfte, jamen, hvad foregår du lige her? Fordi nogle gange, så arbejder virkeligheden lidt hurtigere, end ens tankegang kan nå at følge med. Så der dukker nogle ting op, man ikke lige kan se. Den ved vi ikke, om kommer endnu. Og den her gør vi heller ikke, men det er også 2017-symbolik, selvom det er tegnet i år. Stødhæveren. Igen en af de der tallerkenhorn. Så er der et sluseanlæg. Meget traditionel tegning. Nå. Gennem sådan en her. Og de to hornindføringer, der dem har jeg fået. Så det er endnu sjovere ved det. Nå. Nu begynder vi at fare ned i 2015-symbolikken. Og jeg skal advare over, at der er nok nogen, der skal blive jogget over tæerne. Igen noget for de nye år. Nå, lad os så se.
Det er det i hvert fald også fra i år, sidste år af. Nå. Nu sorterer vi lige fra de her klorhedsventiler for 17. Der var stod et eller andet mærkeligt på, men jeg tror faktisk, det er fra 15 af. Yes. Og 17 af. 15. 15. 15. Symbolik. 15. Symbolik, som jeg egentlig ikke ved om kom. Der var meget med hæfter og sådan noget i 2017. Altså med dataindføringer. Dem kan jeg desværre ikke sige, at jeg har fået, men jeg har da fået noget. Nu piller vi lige alt det fra, vi mener ikke er fra 2015. Inden jeg går ind i Jødens Sandevidt, fordi de her kort indstikskort, der ligger nede bagved det også. Feltsymbolik. Nå. Hvor skal vi starte? Allerede på den anden side af sommerferien nu, i det her. Som her er den der tohornede hornindføring. Man kan selvfølgelig sige, hvad man vil, men en tohornede hornindføring. Og jeg er altså inde i Glammesberg, der hænger sådan nogen. Der hænger tre eller fire derovre. Der er kun en i Assens by, og den er nede på Hvidestranden. Men der er der sgu genvej ved at få en op for Aalborg til at hente de der hornindføringer for mig. Og så kunne han så få nogle andre, han ikke havde, som jeg ikke skulle bruge så meget. Så vil vi sådan set få lavet det hele rigtigt. Det der, det er jo klasse eksempel på Jørgens Handevidt. Æderkoppespind. Det sidste år, uforsæt, så ved der rendte en af mig og en af mine venner. Og vi kom med over i den nye klasse. Vi rendte og drillede hinanden med alle mulige klamme ting. Og æderkopper, det var altså en af dem. Nå, nu ryger vi så over i VG-symbolikken. Ja, vi er nødt til at snakke om det. Da jeg var kommet over i den nye klasse, så gik turen jo gennem Glammesbjerg til og fra skole. I hvert fald til skole, og om fredagen også fra skole. Og ved lejlighed også andre dage. Så der er tre vindmøller i Glammesbjerg, som man skal være opmærksom på. Men faktisk. Den første, det er JHS-møllen. Det er den lille, der står op på bakken. Op nord for Glamsberg. Jeg kalder det opstrøms, fordi når du går nedstrøms, så går du ned mod Assens. Bedre kan jeg ikke forklare det her. Så opstrøms, der ligger der sådan en stor vindmølle. Den kører edderhugme stærkt. Så kommer du så ned i skoven. Og nede i skoven, på den anden side af Glammesbjerg, det er så nedstrøms rundt den store rundkørsel. Den jeg kalder Viplex-rundkørselen. Den anden lille op ved Statoil-tanken, som ikke er en Statoil-tank mere. Det er den jeg kalder Heitans-rundkørselen, fordi den er så lille, at man næsten ikke kan orientere sig og blinke af og alt det der på en gang. Og man får jo kraftedel med en stor bøde, hvis det bliver set af politiet, det der. Så derfor kalder jeg jo det Heitans-rundkørselen. Selvom det jo ikke er din vigepligt, du overskrider, men alligevel... Altså, det skulle så lort af en rundkørsel. Nå. Nedstrøms den store vigepligtsrundkørsel, som er stor og flot og masser af plads, ikke? En rigtig skoleeksempel til kørekorteleverne. Nedstrøms den nede på den anden side af havesendet, nede mod det her brystet, men ikke helt nede ved. Faktisk på kanten, altså. Ja, der står der et gammelt hus, og der står der en gammel hurtigløber på en mast. Den kører ikke mere. Det er sådan set hæfnerdelen af VG. Så er der den her. Jeg har lige købt komponenter for 500 kroner, og jeg er stadigvæk over 10.000 tilbage på kontoen. Den kan være så godt lige at gå i opfyldelse. Og pudset nok, så de komponenter det til vindmøllen. PLC, ja, jeg har både PLC og frekvensomformer. Og hvor kommer det fra? Det kommer direkte ned fra bryghuset hernede. Den her gør jeg også, og den har jeg også.
Det her, det irriterer mig, fordi jeg ved, den er tegnet i 2015. Ja, men jeg har aldrig troet, at jeg skulle få den. Men jeg fik den jo her i år. Det kan man se på nogle af de andre videoer omkring Hornet Føring Ultima. Også kaldet den kabeldåndåse. Igen den der vindmølle der. Vindmølleenergisten er gået for lidt, så jeg kan ikke købe vindmøller der. Så må jeg jo købe dem et andet sted. Nej, så bygger jeg selvfølgelig lortet selv, fordi så kan jeg spare en masse penge. Og så ved jeg også, hvad jeg får for pengene, når jeg bygger det til. Ah, den er nok ny, den her. Det er den der krumme bøsning. Så har jeg tegnet den lige præcis tegnet, hvorfor den bøsning den er farlig at have siddende på en transformer. Og så har vi alle indstikskortene. Hornindføring, hornindføringer, pumper. Ja, vi har jo til at snakke om det her bagefter. Bøsning. Ja. Det er vist det, vi har jo. Nej, vi har også VG-symbolikken. Har vi ikke helt VG-tegnet? Og så rettet dig. Nogle af de gamle Diversion Channels, jeg ikke vil have åbnet op for offentligheden endnu. Det her, det er VG-symbolikken. Det er altså alt den gamle symbolik, jeg lige tager op og viser. Det her, det skal vi snakke om bagefter. Hvad vi nu skal snakke om. Hvad med noget med noget kategori 3X Diversion System. Og jeg skulle lige et Vision Board på gulvet. Det sker der nok ikke noget ved. Den her skulle lige huske at få ned i kassen bagefter. Okay. Det her, det er egentlig ikke et vision board, fordi mange af tingene her er jo sket. Lad os tage dem fra en ende af. Slanger og edderkopper. Og det der. Det var vist en afskeds del af et afskedsbrev. Ikke at vi har tænkt os at skrive noget, men vi har bare tænkt os at give ham den der. Jeg fik bare aldrig tegnet cyklisten og lyskrydset, men det er sådan en lille afskedshilsen, jeg har tegnet her til nogen, som det var lige før klasseskiftet, så det er en gammel det her. Og den der, det er også en afskedshilsen. Vi gik lidt og trykkede på, hvilken en han skulle have. Sådan rigtig sarkastisk, ikke? Men rent faktisk, så skete der nogle ting. Der var nogen, der kom til skade, og derfor kunne vi ikke, rigtig tillade os at lave det her nummer. Ja. Det her, det var sådan set også lavet til, pas på, at der ikke kommer noget personfølelse som du. Det tror jeg ikke, der gør. Man kan godt se, hvad det er, men der er ikke nogen, der ved, hvad det er. Det her, det var også noget afskedssymbolik til, til den klasse der. Og det her kunne have blivet et rigtig dejligt klasseskift. Hvad er det her så? Det er et VG-bord. Fordi hætteindføring, hornindføring 1, hornindføring 2. Så den der vindmøllehornindføring. Det skal vi lige se, hvornår jeg begynder at bygge den. Noget med efterskolen, noget med noget palmeværk. Noget filodendron, vipse, ananas, vindmøllen, elmasken. Og isolatorsystem, jeg tror, der er et VG-symbol her, fordi det er desværre sjovt nok også tegnet, fordi at, det var i drømmen. Det var efter VG-drømmen. Og det her, det er sådan set også sket, den der. Der står nemlig noget med en efterskoletrøje. Og det er sket, og det sker sikkert igen i løbet af et par dage. Det her, det er det eneste, der ikke er sket endnu. VG-drømmen. Det er bryggeriet Vestfyn, det her, det drejer sig om. Fordi der er ikke nogen steder, du bruger tyller. Bruger heller ikke om... Du bruger heller ikke bøsninger på et bryggeri.
Vi har ikke deres eget højspændingsanlæg, så må det være Carlsberg. Jeg står inde på. Så må det sgu være Carlsberg, vi ruder rundt på. Men faktisk. Kæft, den gamle nisse. Skal ikke rende rundt der og lytte med. Nå, det er Carlsberg, vi ruder rundt på, fordi Carlsberg, de har deres eget højspændingsanlæg. Men der er ikke nogen isolator. Så må det være en af deres gamle transformerforeninger, hvis det her, det skal give mening. I midlertid, så er drømmen her, om det her, det tegner du fra. Den er altså identisk, så den går i opfyldelse hver evig eneste gang, der er enten Gelsted eller Ørbækmarked. Første gang drømmen gik i opfyldelse, det var nede i Ebberup. Men jeg tror, slutningen på den her drøm, den er simpelthen så identisk, fordi der er både isolator og elkomponenter på alle markeder. Så der må have været et kald på, at jeg skulle til at finde mine ting på loppemarkedet. Det kan også have noget med Konrad Elektronik at gøre, men jeg ved det ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er for noget, det her. Jeg ved bare, at det kommer fra en drøm. Det her. Nå. Lille kører hurtigere end stor. Det her, det er jo en jobansøgning på, at... burde måske have låst hovedet, altså han ikke kunne komme ud. Ah, det vil være ulovligt. Det vil være social kontrol at låse hoveddøren. Selvom det kunne være sjovt nok at gøre. Man kan nemlig ikke låse op uden indenfra. Nå, tjekker vi lige om den der gamle far står derude. Der er fri bane igen. Han skal møde med på videoerne, så det er sgu for hans egen skyld, jeg holder ham udenfor. Nå. Ja, det her, det fortæller jo noget om, at der er nogle områder af elektrikerfaget og elektriker VVS-faget, altså rent faktisk en sammenkobling af de to fag, som jeg rent faktisk har nogle kompetencer inden for, som er guld værd på sådan en bryggeri. Det er sådan set det her, der, det er sådan set det, der fortælles her. Jeg kunne have fortalt det på alle mulige måder, med rundindføringer, med vindmøller, whatever. Det her, det er hovedsagen, er jo, at det her, det er sådan her, det virker. Så det er sådan set hele visionen på det her fra 2015. Det meste er jo sket før eller siden, så man kan sige, det er jo opfyldt. Det eneste, der ikke er opfyldt, det er det her. Og det der, det kan jo ske igen. Inden jeg hopper til pumpedelen, så er der jo så sidste del af visionen på det. Hornindføringen behøver ikke at gå ind i, dem har vi snakket om. Jo, så er der hugtan her. Jeg kan ikke huske, det var nok, fordi vi har kedet os i en matematikteam. Jeg har siddet og tegnet den der. Fordi de andre skulle have skældet ud, for de ikke var gode nok til matematik. Så sad jeg bare og tegnet den her. Ha, det lærte de der hurtigt. Jeg tror så, at det svære, der er blevet en forståelse blandt de grundforløbselever, som nu er næsten svinden, at vores matematiklærer er tegnet. Det er ikke tilfældet. Han er ikke tegnet. Det er sådan set bare en hornindføring. Selvom der ikke er nogen, der vil have den der inde på sit værelse. Vindmøllen er lidt provokerende udgave. Næs 95-120. Det her er specielt, for det er sket i år. Nu tegnede jeg godt nok en cirkulationspump med to hornindføringer i en kaskadekobling. Og det er jo en transkritisk kobling, fordi der er to hornindføringer i kaskade. Og så ned til en tilslutningsboks, og så en pumpe. Den her, den skulle så have en antenne op til luften, så den kan samle strøm for luften. Det kan man jo helt sikkert også godt, det trick der. Det her, det er jo snede, for det er Munke Mose-pumpen. Og prøv nu at se her. Så har vi rent faktisk pumpen her. Med hornindføringen op over, og selve pumpemekanismen hernede.
Men det er sådan set bare en stødhævert. Men faktisk, det er ikke en cirkulationspump, men en stødhævert. Og hornindføringen, den har ikke anden opgave end at provokere børnehaven, eller provokere de gamle følelser fra børnehaven. Enkelt. Så alt på det her visionbord, det er i hvert fald sket, for vindmøllen, den har jeg også stående derinde. Det er den, jeg har købt materialer til i dag. Eftermiddags. Og for en pumpe som den her, hvis den rent faktisk skulle bruges inde ved vandtrappen, så vil man jo have brug for en slange. Og den slange passer på her. Og så vil man altså kunne lave en særdeles god havebruser inde ved Munke Mose. Jeg tror bare, der er for mange kloakudløb i åen, til folk gider at have buksevand med sådan en. Men hvis man nu skulle være provokerende, så vil der jo være der onde tunger, der kender mig på børnehaven af, der vil sige, at de er sådan set enige med mig. Der vil sige, at pædagogerne godt kunne trænge til at få med det der beskidte ågevand. jeg er så uenig. Så vil jeg hellere tage spildevandspumpen og en ordentlig dyse, fordi at, så kan man jo så tænke sig til resten. hvis virkelig skulle have de tanker. Og faktisk kører man jo så ofte, at ungerne de tisser i vandpistolene sidste skoledag. Jeg mener generelt set, tis det stinker ikke nok. Man skal have fat i noget vand ude fra en vandboring. Selvfølgelig skal man gå ud og købe det af vandværket. Sådan noget rigtig vand, der ikke er iltet. Det lugter rådne, ikke? Og det hænger bare i tøjet og på kroppen i meget lang tid. Så skal man lige fortynde det, så der ikke er nogen, der bliver syge, for det der svovl, det er ikke helt sundt, men... Jeg kunne lige se det for mig. Sidste del. Ja, det her, det taler jo for sig selv. Der er nogle efterskoler, der har eleverne bo, hvor eleverne bor i sådan nogle små hus. Hvis der nu er et, der hedder hus 6, så har det jo også en symbolisk betydning. Men så kan man sige, jamen er der en tolerance? Ja, der er hus 5, hus 6 og hus 7 i den her gruppe. Det vil sige 5, 6 og 7. Det kaldes en hornindføringstolerance. Og hvis man er inden for den, så er det noget, der er en slags kategori 3X. Altså det gider ikke rigtigt at gå ind i. Men så er man inde på noget, der hedder et ligeløbsfelt. Hvilket betyder, at et ligeløbsfelt, det kunne også være, hvis det var grundfest, så var det... Hvis det var cirkulationspumper, så ville det være grundfos. Hvis det er køleanlæg, så er det Danfoss Optima. Hvis det er spildevandspumper, er der ikke nogen ligeløb indenfor. Der kan alle byde ind. Er det hornindføring, så er det Næs 95-120 kvadrat, og så fremdeles. Er det stikkontakter, så er det LK Fuga. Er det... jeg tror, de fleste ved godt, hvad jeg snakker om, når jeg snakker om ligeløbsfelter. Altså, ting, der er så logisk, alle andre hver, der har kendt det her et lille stykke tid, de kan vide, hvad det er. Altså, derfor er det et ligeløbsfelt. Jeg håber, at den her video, den har givet rigtig, rigtig, rigtig godt billede af, at mange af de ting, jeg har skrevet ned igennem årene, de rent faktisk er kommet til at ske. Og at loven om tiltrækning er rigtig, rigtig kraftfuld. Og man derfor skal være opmærksom, når man bruger den. Og hvordan man bruger den. Fordi før man ved af det, så står man altså med sine ønsker. Så det er altså rigtig, rigtig vigtigt, man ved det her. Fordi ellers så kan det blive rigtig træls lige pludselig, skal jeg lige helst at sige. Så jeg håber folk har en forståelse af det her. Og så fandt jeg jo den lille nye ventil til en stødhæver. Den skal vi så bruge den dag. Der er bestilt højspændingsmuffematerial til min 10 kilo skabel. Der er bestilt det hele. Jeg har været hele vejen rundt. Så jeg håber, jeg har været hele vejen rundt. Der er bestilt bremseudstyr til vindmøllen og sådan noget. Altså selvbygget bremseanordning. Der er bestilt alt, hvad jeg skal bruge nu til de næste par uger i karantæne. For jeg har ikke troet, det ville tage så lang tid, den her nedlukning, som... Men nu kan man i hvert fald sige, at jeg går i gang med at renovere en masse af mine ting nu, og færdiggøre en rigtig, rigtig stor mængde forfaldende arbejde.
stenhøjkompressoren, det bliver noget af det sidste, jeg gennemfører og gør færdigt. Og det er dog sådan en anden lidt trist forklaring på, at jeg lige venter med at gøre den færdig. Så her om et par måneder, så sætter jeg sådan i drift, og formentlig får jeg en anden motor, en lysnetsmotor, så der ikke skal sidde den store styreboks på. Og det skal jeg nok lige finde ud af. Indtil videre må folk have det rigtig godt, og så må I finde jer i, at jeg laver mange kort videoer uden tale, fordi jeg ikke er alene hjemme. Jeg har ikke de her off-day, hvor jeg er alene hjemme i et par timer nok til at filme og uploade det her. Så der vil komme en masse videoer uden lyd, men hvor tingene bliver vist. Og så håber jeg, at folk har forståelse for det. Hej hej.